Skamstrup Mølle er en hollandsk kornmølle, der ligger i landsbyen Skamstrup mellem Holbæk og Kalundborg. Den malede mel for første gang i 1872. Men efterhånden som landmændene fik egne elektriske kværne, forsvandt grundlaget for den gamle vindmølle. I 1959 malede den for sidste gang, og i mange år stod møllen blot og forfaldt. Men i 1992 tog en arbejdsgruppe under Skamstrup Landsbyforening initiativ til at danne et selvstændigt møllelav for at sætte møllen i stand og dermed redde den for eftertiden. Det arbejdsomme møllelav fik den genopbygget til en velfungerende aktiv mølle, der i dag bliver anvendt som mølleri. Her renser, maler og sigter medlemmerne mel til forbrug, ligesom man gjorde det i møllens storhedstid. Skamstrup Møllelav er en forening med ca. 150 betalende medlemmer, og alt arbejde med møllen bliver udført af frivillige, aktive medlemmer. Møllen fungerer dermed som en arbejdende turistattraktion, og ildsjælene arbejder for at opretholde møllens oprindelige funktion og formål, så den fremstår som et levende historisk mindesmærke og et samlingssted for byens borgere. Nu bliver den fysiske adgang til møllen forbedret ved at omlægge belægningen på adgangsvejen. Gennem tiden er den toppede markstensbelægning blevet kørt skæv og hullet. Og en omlægning af belægningen vil gøre møllen tilgængelig for flere, end det er tilfældet i dag. Realdania støtter arbejdet med 25.000 kroner.